Mit navn er Frederik Ingemark, og jeg er taget ud i dag for at interviewe to dejlige mennesker. Interviewet skal handle lidt om Royal Unibrew og deres placering på markedet. Jeg har taget med Niels Brotts festtale her i dag for at møde mine to debattører. Jeg har som sagt taget herind for at interviewe den administrerende direktør for Royal Unibrew og chefanalytiker af makroøkonomi. Ja. Peter og Simon. Ja. Og som sagt, velkommen til her. Jeg ved ikke, om I lige vil præsentere jer selv. Ja, som sagt, jeg er Simon Lenses, CEO hos Royal Unibrew. Og jeg er Peter Munk Nielsen, analytiker i makroøkonomi. Og så har jeg lige et par enkelte spørgsmål til dig, Simon. Kan du lige forklare lidt om jeres virksomhed og hvad den hedder? Ja, som sagt, så var vi jo Royal Unibrew AS, og vi er en international bryggerivirksomhed, som producerer øl, som både standardøl og differentieret specialøl for at kunne blive på det ølproducerende marked. Og så har vi fortsat lige to spørgsmål yderligere til dig, Simon. Jeg vil høre om, hvordan I ser jer selv på markedet og jeres konkurrencemæssige situation, og hvordan I selv vurderer jeres produktkvalitet. Hvordan vi står på markedet, der synes vi selv, vi er en stærk konkurrent til markedslederen, som er Carlsberg og de andre store bryggerier. Men vi konkurrerer os rigtig godt mod de mikrobryggerier, der begynder at dukke op rundt omkring. Og med hensyn til, hvordan vi vurderer produkternes kvalitet, den måde vi arbejder på i vores virksomhed er, at vi tilpasser vores drikkevarer efter de forskellige markeder, og vi producerer forskellige øl i forskellige lande. Og Peter, hvad med dig? Har du nogle yderligere kommentarer til det med produkternes kvalitet? Ja, det har jeg. Jeg mener jo ikke, at de tilpasser deres drikkevarer efter de forskellige markeder. Jeg mener bare, at de skaber en masse basisprodukter, som er meget standard for de forskellige markeder. Og det er egentlig bare det, de sælger ud til at eksportere til de forskellige lande. Så det er meget basis. Hvis I skulle placere jer selv i en af Porters generiske strategier, hvordan vil du så sige, at det var placeret? Vi benytter os af differentieringsstrategien, da vi konkurrerer på kundernes præferencer, og vi er på et meget bredt marked og udvider os kun mere og mere. Så ja, differentieringsstrategi. Og der er jeg uenig. Jeg mener jo, at Royal Unibrews produkter differentierer sig meget fra de andre produkter. De sælger meget få varianter af specialøl, og de har egentlig bare en meget basis læskedrik. Og derfor mener jeg, at de benytter sig af omkostningslederstrategi. Og har du en modkommentar til det, Simon? Ja, som CEO, så synes jeg jo, at vi konkurrerer med mikrobryggerierne specialøl, og vi har altid et modsvar i produkter for at kunne blive på markedet og konkurrere med de opkommende mikrobryggerier. Vi har selvfølgelig også vores standardøl, som normal pils, men vi differentierer os også ved at komme med specialøl, ligesom mikrobryggerierne, så vi kan blive på markedet. Ja. Det var så det her endelige interview med de forskellige, og jeg vil gerne sige tak for et godt interview med nogle gode modsvar og nogle gode debatter. Vi kan se mere på BT senere. Eller Euroinvestor. Okay, og så klipper du